er sket hele dagen. Ej, seriøst, jeg kan ikke lade Nej. Ej, lad os skraldespande, så den. Så står hun bare med et ben nede i skralderen. Chris, hvordan har du det efter sådan en oplevelse? Det er fordi, jeg godt kan lide at være skraldemand. Må vi lige se? Jeg kan lide at være skraldemand. Må vi se på foden, det gik ud over? Der er også et tis på, vil jeg gerne se. Der er en kat på grund af den. Den kan jeg godt lide. Ja, når jeg får den af, altså. Det er lidt synd for den, fordi nu har den både fået pis og skrald på sig. Ja, men så må jeg lige gøre det godt igen. Hold kæft, hvor var det ikke fedt stand, det der. Det skulle bare gå galt. Det var godt. Men du kan faktisk lave en god for. Tja, vi har sgu billeder af dig. Okay, her. Ja, der har vi. Ølstafet! Ølstafet! Hvad er ølstafet? Vi tager en øl, så skal man dreje. Så skal man... Og ja. Lad være med dig! Hvad fanden er det for et stunt? Hun er tillædt til det ølstafet. Nej, det er ikke ølstafet. Okay. Ølstafet, det er hvor man drejer 10 gange, det er 10 gange rundt om øllen, og så skal man løbe, og så skal man bælge den. Det kan jeg fandme godt. Det er med Tina. Hvem har en øl? Tina har en øl. Tina har jo købt den her øl, men du har sgu Men så må du være med. Tina, hvad nu med? Camilla og Tina, vis nu, hvad ølstafet er. Nej, det er vælger ned. Nej, det er fandme. Ej, det kører.